ikke? Det var da helt vildt det der, mand. Det kilder i maven. Er der sindssygt det der, det kilder i maven. Hvor grineren er du råden, mand. Det er for vildt, mand. Er der sindssygt, det kunne godt, jeg sidder på Vester helt nu. Jeg sidder bare, hænderne de kører bare, mand. Det var sygt det der. Er der sindssygt, det trak der, mand. Det var på 62 for minisekunder. Det var for vildt det der, mand. Det rykker, mand. Er der sindssygt, der trækker den her. Det var da helt vildt, mand. Er der sindssygt, mand. Og man må også være vild at køre baneræs på sådan en her, altså. Der er så vildt her. Ja. Er der sindssygt? Vi ses. Er du sindssygt griner. Jeg skal ikke overhælde det godt. Yeah.